Så vi har varet med nogle LED-lys her, og programmeret dem til at lyse nogle forskellige farver. Baseret på luftfugtigheden eller på. Og det er også sjovt at lave og se, altså for eksempel det der med LED-lys, vi kunne se, altså hvordan man kunne programmere forskellige farver, og også en lyd med højttaler og sådan. Jeg har aldrig prøvet at programmere før, så det er mange nye ting, så det er sjovt. Og vi er egentlig nemt at kvittere os, fordi der er sådan, altså der er guides, ikke? Og så kan man bare få lov til at følge det. Man faktisk skal bruge informatik eller computer til ikke bare altså, at man sidder og programmerer, men også bruge det i sådan, den virkelige verden og bruge det som en løsning på rigtig mange problemer, som vi har, som vi mennesker i musik kan løse, og skal bare udvikle de her værktøjer, som kan hjælpe os med at virkelig løse så mange problemer. Mm. Jeg tilmeldte mig, fordi det var et tilbud på min skole, og så synes jeg, det lød ret. Det var egentlig bare en matematiklærer, der spurgte sådan noget i klassen, om der var noget med, og sagde bare, at det lyder sgu fedt, rigtigt. Ja, det lyder meget sjovt. Det er meget fedt at få sådan et indblik i, hvad man kan vælge. Både noget, man sådan overvejer, noget, man ikke overvejer, bare for at blive lidt overrasket. Jeg havde ikke tænkt, at jeg skulle læse det, i hvert fald ikke før i dag. Jeg tror, det var sejt at inkorporere det, fordi det, var, altså, det virker rigtig relevant. Og det virker rigtig så, altså, smart at kunne sådan en god færdighed at have. Jeg kunne overveje det allerede, altså inden jeg tog det hen. Altså, er nu mere end nu, synes jeg.